Velkommen til Miljølabs skimmelsvamp lufttest. Sådan udfører du testen trin for trin. Trin 1. Sørg for, at alle døre og vinduer er lukket så meget som muligt, gerne i op til 24 timer før testen. Dette hjælper med at undgå sporer, der kommer udefra. Trin 2. Placer skålen centralt i rummet. Løft forsigtigt låget af uden at røre ved væsken i bunden. Lad skålen stå åben i 60 minutter. Trin 3. Når tiden er gået, sæt låget tilbage på skålen. For at sikre tæt lukning kan du eventuelt forsegle kanten med tape. Placer derefter skålen et lunt og mørkt sted i mindst 4 døgn. Trin 4. Efter 4 dage tager du skålen frem igen og tæller, hvor mange kolonier der er dannet. Sådan tolkes resultatet. Når testen er afsluttet, kan petriskålen smides ud som almindelig husholdningsaffald. Hvis testen ikke bruges med det samme, skal den opbevares køligt. Breathe easy. Test smarter. Vælg Miljølabs skimmelsvamp lufttest i dag, fordi et sundt hjem starter med sund luft.